Sådan der. Nu har jeg startet lidt. Hvor lander vi? Det ved jeg ikke. Hvorfor King Kong der? Skal vi bare lade en fox i flokdel? Jeg tror, jeg har et godt sted, vi kan lande. Hvor? Jeg siger hop, når det er. Kan du ikke bare sætte marker? Bare hop, altså. Den blå, det er der, vi lander. Den der, hvor den lige har været en blå. Så du det? Nå ja, den jeg havde. Så skulle vi hoppe lidt tidligere. Ja, for derinde, hvor det er, du lige har sat, der er en hemmelig tunnel ind der, og du hører noget? Jeg ved Der godt, er der en hemmelig kiste. Ikke spørg, hvordan jeg ved det. Okay. Bare land, hvor det er, jeg lander. Om jeg har en dårlig landing. Jeg er allerede nede. Om jeg kan godt vente på mig deroppe. Lad være med at hoppe dernede. Kom op igen. Du skal ikke dernede. Hvorfor ikke? Fordi at vi skal hen til en hemmelig kiste. Kom nu bare med mig. Jeg er her. Jeg nåede ikke at tage alt det på. Jeg glemte at tage den rigtige pickaxe på. Nå, vi skal... Den her. Nej. Den her vej. Okay. Ja, den der vej. Og der er en bil der, den skal vi huske. Ja, kan du huske? Kom, er du klar? Kom hen til mig. Det hemmelige trick, det skal foregå. Kom, du skal hen. Ikke tage zipline med. Men det her, det skal være godt. Eller bare gå herhen. Ja, jeg tror det. Ja, jeg ved godt, hvordan hun kan hænge. Så håber vi, at vi simpelthen lige kister spawner. Ja, der. Yes! Gør den. Vi har fået et kart. Du went faster. Jeg ved det ikke noget. Du løber hurtigere, når det er et eller andet. Når du har pickaxen fremme, så løber du hurtigere. Jeg holder mig. Kom, jeg ved, hvor det var, vi skulle hen ellers. Du søger hvor? Jeg skal bare lige have det her henne. Ja, du looter bare lige. Jeg looter også. Men det var fordi, at jeg vil godt sige... Oj, kom hen til mig lige nu. Ja. Flyt så den ikke. Jeg er over dig. Kom herhen. Og så smadrer den her lastbil, imens du står tæt på den. Og jeg ved godt, det er flyt så den her. Ja. Han er shotgun lige der. Jeg har vores bil. Oj! Vil du godt køre, eller skal jeg? Jeg er lidt ligeglad. Jeg tager bare den. Og vi skal hen og finde nogen. Vent, det er bedst, hvis vi sidder i samme bil. Hvad for en bil tager vi? Bare den her. Den er mest lige. Okay. Jeg skadede den bare lige lidt først. Hen til den der concealer-ting, der er. Vi skal se, om vi kan nå at blive... At jeg kan nå at blive concealer. Det er ikke... Hvor helvede. Jeg ved godt lige, den er henne. Nej. Jeg holder sigtet og går ud af vinduet. Dernede. Det kan være, at vi når det. Skynd dig. Gå, mand. 3. Nej. Interportal. Bare skynd dig derhen alligevel. Jamen, det er ikke nogen, der har taget den endnu. Ja, det der. Den skriver det bare igen nu. Jamen, den skriver det først, når der er nogen, der har taget det. Men vi kan godt nå det. Hop ud. Jeg vil derhen, jeg vil godt prøve, må jeg godt? Jeg skynder dig tage den, jeg har aldrig prøvet det. Kom bare, skynd dig tage den alligevel. Jeg har altså prøvet det, det er også lidt fedt. Men du skal ikke skyde mig, du skal skyde alle dem, der skyder mig. Er du med? Ja, jeg ved det. Jeg har bare nogle shotgun, det er ikke så godt. Så jeg skal lige prøve at finde det. Men der kommer meget ud i byen, du hører mig på? Ja. Det der, jeg træder. Nej, på den anden vej, Godzilla. Godzilla kan ikke lige nu ikke at gå. Vi har et lille problem. Jeg har glemt, hvordan man går. Han er jo skrald, og han er alt for fed. Eller han er alt for fed. Han er ikke skrald. Men nu kommer der ud. Nå! Så er der lidt nyt der.
dør, tror jeg. Jeg kan ikke se det, jeg er så højt op. Men jeg skal bare have en gang shotgun til at starte. Der kommer nogen allerede. Men det er ikke så godt, at jeg ikke har nogen fag. Jeg har ikke nogen shotgun til. Jeg kommer til at ramme dig. Og så er jeg ikke der skrevet. Der er en bil! Der er en bil i byen! En død! Der er en bil i byen. Jeg skyder på den, så kan du se, hvor det er, den er. Jeg ved det. Der er 2 biler! Jamen, jeg skal have en shotgun jo. Ha, de flyver bare 30.000 meter. Nu dør ham der. Jeg har en shotgun. Hey, Hjalte, jeg skal derhen. Der er 2 biler, jeg bruger lige til at dræbe dig. Ja, jeg skal bare lige have den der shotgun. Du skal ikke beskytte dig for bilen. Jamen, sådan der. Sådan der. Der er masser af massen. Nu kan jeg godt forstå dig. Jeg ser den. Hvor skyder de fra? Få mig til! Ingen skal lægge mit game. Undskyld! De rammer min pik, der er noget ved det. Jeg kan ikke se, hvor de skyder fra. De skyder op på den der klippe. Nå ja. Jeg skal bare lige finde den til. Jeg går hen til dem. Ja. Vi går længere ud på mappet, eller det gør jeg. Der er en anden, som der var flygter. Men jeg har ikke så meget tid. Jeg har kun 17 minutter. Men vi mangler... Ja, men... Hvorfor er der folk over det hele? Jeg dør nu! Gør du? Hvor skyder de fra? Jeg råber. De skyder der! Der! Der kommer en ting, som der hjælper. De er derovre. Jeg skyder der. Det er ikke der, hvor det er, jeg skyder nu. Jeg prøver at ramme rigtigt. Jeg skyder der. Der er også nogen, der skyder bagfra. Jeg skyder dem bagfra. Skader den her. Nej. Godt, så kan jeg da bare lige. Ja, det er fint. Der! De er der! Åh, De er ude med ham. der er også nogen. Der er en, jeg ikke kan se. Der er nogen, der tyder sig mig. Der er på bare højere over det hele. 32 kvæk. Ham der var derhenne. Hvis det regner. Der er rigtig mange her. Ja, men nu skal du bare være på, jeg skal ud. Ja, De er over dig. Bliv nede. Jeg lander ved dig. ja. Skal du bruge et medkit? Nej. Det der, jeg Der henter. er en, der kører i bilen. Det er den, der har fået medaljonen. Så hun har fået den der superpower. Ja, den kører der. Og jeg blev ramt af bilen. Død. Fakt. Jeg har ham. Jeg gjorde sådan, jeg kørte den ene ned med vores bil. Godt, den anden, han sidder bare dernede. Det er ham der, den eneste, der er i live af den. Den ene, den skyder sygt meget. Fuck, hun er inde i min bil. Fuck. Ja, jeg skal slukke nu, Hjalte. Ja. Eller, jeg har lidt synes med, jeg kan ikke nå at spille et game her. Nå, Så. ja, vi ses. Vi ses.